Kære børnetelefon, jeg er en dreng, der har mange problemer, men et af de store er, at jeg bliver udsat for det, jeg synes er vold. Det værer sig lige fra en prøve at kvæle mig til et spark i skridtet. Min mor siger bare, at han fastholder mig, og det er også rigtigt. Men inden plejer han for eksempel sparke eller slå mig eller kvæle eller sparke mig i skridtet. Men min mor ser det aldrig. Please hjælp mig. P.S. Ham, der kaldes han, er min papfar. Hej, jeg har et problem. Jeg er en pige på nu 16 år. Min mor og jeg har ikke det bedste forhold. Hun slår mig tit. Hvis ikke hun slår, så tror hun er med at blive smidt ud hjemmefra. Hun har lige slået mig i dag, som er grunden til, at jeg skriver til jer nu. Jeg kan ikke mere. Min krop er fyldt med ar og blå mærker. Jeg kan ikke tage mig sammen i skolen, da jeg hele tiden tænker på, hvorfor min mor er sådan imod mig. Jeg kan ikke koncentrere mig og få sjældent lavet mine lektier, da jeg altid sover meget tidligt, så jeg ikke behøver at blive slået til seng grædende. Jeg vil gerne væk herfra, men ved ikke hvordan. Please hjælp mig. Hej, jeg er 11 år gammel og har haft mange problemer med min far.
Han har slået mig, siden jeg var helt lille, og hans kone søn cutter i sig selv hele tiden, så jeg tør ikke komme ud til ham mere. Jeg plejer at være ude ved dem hver anden weekend, og jeg skal ud til ham i morgen. Han ved ikke, at jeg ikke tør se ham, så jeg lader som om jeg for eksempel er syg eller skal noget andet. Hvad skal jeg gøre? Jeg har haft selvmordstanker. Hvad gør jeg? Hej, jeg er en pige på 10 år. Lige siden jeg var 1 år, blev jeg slået af min mor. Og da jeg startede i børnehave, sagde jeg, at det er de voksne, og så talte de med min mor om det. Min mor sagde, at det var løgn, selvom det var rigtigt. Og senere på dagen kom jeg hjem, og så slog begge mine forældre mig. Og hun taler grimt om min veninde T, og det gør mig ked af det. Jeg har også 3 søskende, som hun også slår. Hun slår min lillebror, der er 4 år, og min lillesøster, der er 6, og min storebror, der er 14. Og det kan gå meget galt, for min storebror har ADHD, så han kan blive meget vred. Nogle gange kaster hun med fjernbetjeningen efter os, og hun rammer. Nogle gange vil jeg ønske, at jeg kunne bo på børnehjem, og håber, I vil hjælpe mig.